يعني يرتاح لان انا كنت نتحدث مع الشباب في الساحه الخضراء وبنسرح معهم الليله، لكن هي جات مطر الحمد لله بها خيره. بنبين لهم اننا يعني في طرابلس مانيش في فنزويلا، ما تصدق الاذاعات الكلاب هذه. سلام. Dermed kunne noget tyde på, at Muammar Gaddafi faktisk bliver og kæmper for sin position i landet, ganske som hans søn, Saif al-Islam Gaddafi, lod forstå i går nat på statsligt tv. Rygter har ellers gået på, at Gaddafi var på vej til Venezuela, hvor hans allierede Hugo Chavez er præsident. Men sikkert er det, at tronen vakler under Muammar Gaddafi. Ifølge Al Jazeera opfordrer officerer fra Libyens hær i disse dage deres soldater til at tilslutte sig folkets vilje og vælte Gaddafi. Regimet altid har, lige siden det kom til magten i 1969, har det haft for vane at slå hårdt ned på enhver form for opposition. Og sikkerhedsstyrkerne og de revolutionære komiteer er berømte for at være forfærdeligt grove. Og det er det, folk gør oprør mod, den vilkårlige vold og torturen og klansystemerne og Gaddafis fuldkommen vilkårlige styre. Så jeg tror, hans dage er talte, men på hvilken måde de er talte, det ved vi jo ikke endnu. Og så skal vi til jordskælvet i New Zealand, for det var den næste